Niklas, første kamp for FC Roskilde og din debut i Roskilde-trøjen. Et tungt nederlag på 2-1 her i Esbjerg. Først og fremmest, hvad står du og tænker om den her 2-1-kamp? Jamen, vi starter sgu lidt for svagt her første halvleg, og det er først i anden halvleg, vi rent faktisk begynder at vise det, vi har kunne i opstarten. Så en frustrerende kamp, der kunne have gået begge veje, hvis du spørger mig. Daniel, forsæsonens første kamp er netop overstået. Vi taber 2-1 her i Esbjerg efter en tæt opgave. Hvordan så det ud fra sidelinjen af? Ja, du nævner, at det var et tæt opgør, hvor vi desværre, kan man sige, ikke får gjort det, vi godt ville i første halvleg. Det får vi så gjort i anden halvleg og tæt på at komme helt tilbage og få udlignet også til sidst. Så vi er selvfølgelig rigtig, rigtig skuffede nu, fordi vi spiller en rigtig god anden halvleg. Jamen, det er jo selvfølgelig altid en fornøjelse at spille med drengene, og at være i Roskilde-trøjen har været en stor del indtil videre. Men med resultatet lige baghovedet, så er det jo selvfølgelig lidt frustrerende. Hvad føler du alligevel, at vi kan tage med videre mod fredagens opgør, når vi allerede der spiller igen? Jamen, vi kan tage med, at vi i dag spiller lige op med dem, som man kan man sige, alle regner måske med skal rykke op, eller i hvert fald skal spille med i toppen. Så det er helt klart det, vi skal tage med, at den kvalitet, vi har på holdet, den er høj. Jamen, vi kan tage meget videre. Hvis vi bare gør det, vi har gjort i opstarten, så vil vi have i hvert fald fået det ene point med herfra, synes jeg. Mange debutanter i dag. Kunne man se det på spillet, eller føler du, at vi er godt spillet sammen? Nej, det synes jeg egentlig ikke, man kunne se. Jeg synes, vi er godt spillet sammen. Jeg synes, drengene de leverer godt som et hold, så det er ikke nogen undskyldning.